Og nej, vi andre gider ikke høre Anne Linnet i loop hver fredag og lørdag, fordi vi er gået ind et sted, hvor man kan kysse sin kæreste i fred, uden at opfylde en eller anden lummer fysikalsk våde drømme. Hvad med at inddele folk i segmenter og socialklasser i bare tilnærmelsesvis samme omfang som i de øvrige dele af samfundet? Repræsentanter for den kulturelle underklasse bedes holde kort og billetter parat. Toget tilbage til provinsen afgår om få minutter. Proletariatets diktatur er udskudt til efter verdensrevolutionen. Ghettoen skal ryddes. Klimakterieklubben bedes henvende sig til aftenskolen og finde et andet sted til selvudviklingsmøderne. DJ Knold og Tøjt kan bakke garderoben med udtøj og stige på bussen til Berlin. Rumskibet henter de sørgelige rester. Og Narcissa skulle til at stikke pipen ind og passe på, at Nemesis ikke snart kommer puffet hende i ryggen, så hun fik overbalance og faldt i søen. Jorden kalder Alice. Vil nogen bede den unge dame om at åbne skabslågen og melde sig ind i majoriteten, i stedet for at lege kongens efterfølger inde i Eventyrland? Om ikke andet, så vil det der mindske omkostningerne betydeligt. På Nina Storks hjemmeside var der en lang prisliste over de forskellige ydelser, klinikken tilbød, og det var ikke ligefrem symbolske beløb, vi talte om. Lad Helligånden komme over dig, eller slip slanderne, marker. Insemination inklusiv anonym donorsæd 3.950. Sædanalyse af privat donorsæd 900. Åben donorsæd per portion 2.300. Som noget nyt kunne man betale med både Visa, Electron og Mastercard, stod der. Dog ville der så efter gældende regler for PPS blive pålagt 3,75% til beløb. De forsøgte i det mindste ikke at foregøjle en noget. Det har altså ikke en velgørende forening stiftet af middelklassefruer på jagt efter en fritidsinteresse. Det er en forretning. For eventuelt sarte sjæle har vi godt nok kamufleret de hårde facts med en babyblå baggrundsfarve og et fotografi af en mælkebøttemark med en afblomstret mælkebøtte klar til at blive pustet på i forgrunden, men bare tør øjnene. En kvinde under 35 skulle regne med mindst 4 inseminationer, før hun var gravid, og for kvinder over 35 var tallet næsten det dobbelte. Man kunne godt begynde at se sig om efter finansieringsmulighederne, og denne gang var det måske en idé at benytte lejligheden til at redde den sidste rest af selvrespekt og lede et andet sted end i mors og fars friværdi. Hvor man spørger, hvordan det højdærede foster foretrækker, at det til undfangelse finansieres, og hvor mange timer bag kassen i Netto den unge dame, hun synes et muligt forældreskab er værd. Der var selvfølgelig altid den mulighed at få det gjort på det offentliges regning og forårsage en eller anden aldrende overlæges hjerteanfald. Lad sygeplejersken kaste sit befippede åsyn på dit underliv og være der nådig. Efter indgrebet er der mulighed for at fejre de lykkelige omstændigheder under garanteret bakteriefri forhold i venteværelset. Ellers tak. Så hælder hende den falske moder Teresa med de lumologiske tendenser. Især hvis hun lige vil holde retorikken i kort snor, så ikke vi andre risikerede at snuble over sprogbarrieren. Skabelse af nyt liv er en hellig stund, stod der på hjemmesiden under afsnittet om Nina Storks personlige beretning. Tak for kaffe, søster Lystig. Vi er altså nogen, der ikke har elefanthud på sprogøret, så tag en slapper og træk venligst den sakrale stemning fra i prisen. Hvad med om nogen for en gang skyld indførte lidt kritisk sans og droppede feng shui-teknikken og det lesbiske drømmeunivers, så en anden ikke snart blev kvalt i røgen fra duftlysene. Tak for betænksomheden, men det er bare ikke alle mennesker, der sætter pris på at blive befrugtet under en eller anden femset stofbaldakin i harmoniske farver. Hvis ikke alt for damerne allerede havde patenteret den gode historie, lå den i hvert fald lige til højre benet. Nina Stork bøjer sig langsomt ind over den organiske briks med ekstra benplads og indførte opvarmet spinkel i de hellige haller. Drømmefangeren over hendes hoved duver svagt i trækket fra den halvåbne dør, der akkurat tillader den svage rislen fra den japanske vandfontæne at trænge ind i det lyse rum. Solstrålerne spiller lystigt i den langbladede stuebirk, og i Ninas hår, da hun på en langsom udånding fører sprøjten med sæd op i underlivet på næste levende billede og trykker kalorius i bund. Bortset lige fra det faktum, at Nina åbenbart slet ikke kom på klinikken længere. Når man ringede på nummeret fra hjemmesiden, henviste sekretæren i stedet til Ninas mange søde kolleger, der varetog det daglige arbejde, og som hellere end gerne tog en afklarende samtale til 600 kroner om eventuelt tvivlsspørgsmål. Mens Nina lå under en kokospalme på Bahamas og drak pina coladas, eller hvad?
Hvis man valgte en anonym donor, var det næsten dobbelt så dyrt at blive insemineret hos Nina Stork, som på de fleste andre klinikker i København. Til gengæld fremgik det ikke nogen steder, hvad man fik for de ekstra penge. Men det var vel sagtens den omsorgsfulde og personlige oplevelse, som du kan tænke tilbage på med glæde, når du sidder med din store mave eller dit ønskebarn i armene, der kostede kassen. Tak til Nina og den hjælpende hånd fra CBS. Host op eller køb din discount baby hos nogle andre taber. Vi er anderledes, fordi vi i 1999 åbnede som en politisk protest og øjenåbner for de skandinaviske politikere, fortalte salgstalen på forsiden. Og fra nu af har vi så tænkt os at bruge denne hedengangne idealisme til at tørre vores blåøjede klienter godt og grundigt i røven med. No shit, Sherlock. Aha, så det er altså det frie marked og ikke en eller anden kommunistisk utopi med indbygget hjælpeklasse for økonomisk trængende uanset seksuel orientering. Der kan man bare se. Synd for dem, der kom en postgang for sent til generation X og slumretæppet i 80'erne. Hvedebrødsdagen og ungdomsarbejdsløsheden er over, så hvis vi kunne bede Tornerose slå snusfunktionen fra et øjeblik og trække snablen ud af dagpengesystemet. Men man havde selvfølgelig lov til at håbe, at finanskrisen kom ind til undsætning, så der var en god undskyldning for at blive siddende på hænderne, mens de andre forsøgte at få verdensøkonomien på ret køl. Godt man ikke blev født i stenalderen. Så havde man ligget og forblødt ud i en eller anden sandørken lige nu, fordi de andre fra stammen var så pissetrætte af, at man åd alle deres bær og nødder uden at bidrage med noget selv, at de havde besluttet at jage på flugt med deres flintøkser. Hvis ikke man snart ville opmagasineres på et eller andet postmoderne overskudslager, var det med andre ord på tide at stille sin livmoder til rådighed for den vestlige verden. Så man til sin tid kunne nyde saftevandet i tudekoppen i sikker forvisning om, at ens barns skatteindbetalinger både dækkede udgifterne til personalets kaffeordning og pigekors optræden i anledning af julematiné.